Når du kommer til vores gudstjeneste, vil vi gøre alt for, at du får en god oplevelse. Vi ser kirken som et sted, der er fyldt med liv, sjov, omsorg og fællesskab. Et sted, hvor alle mennesker har værdi, og hvor vi hjælper hinanden til at frigøre vores gudgivende potentiale. Med børnekirke, som kører under hele gudstjenesten, kan du være tryg ved, at dine børn har det sjovt og godt og lærer noget nyt, mens du roligt kan slappe af og koncentrere dig om budskabet. Du er skabt til så meget mere, end bare at leve et normalt liv. Du har et højere formål, en bedre fremtid og langt mere potentiale, end du har fået at vide. Gud vil gøre en forskel i dit liv, så du kan gøre en forskel i andres liv. Vi vil gerne være med til at gøre en forskel i byen. I løbet af ugen er der aktiviteter og arrangementer for børn, unge og voksne. Og mere end noget andet ønsker vi at dele det bedste budskab i verden, så mennesker uden Gud ledes til liv i Kristus. Der er kun én grund til, at Jesus gennemgik korsets lidelser. Det gjorde han, fordi han elsker dig. Uanset hvem du er eller hvor du er fra, så er der plads til dig her. Velkommen til Relevant Kirke.